Hvis du er til kunst, der siger kapow eller hold da helt op, så er du landet det rigtige sted her. Funkarts kunstnere gør det ikke brølende kronhjorte. Deres malerier brøler helt af sig selv. Stærke sager. Og det er originale malerier alle sammen. Funkart har specialiseret sig i kunst fra Thailand og Vietnam. Kunstnerne er akademiuddannede og anerkendte i deres hjemlande. Der er ikke så meget asiatisk over vores malerier. De er simpelthen tilpasset det europæiske marked. Der slipper vi fra Buddha og templer. Se lige det her maleri. På afstand ser man et øje. Tæt på er øjet væk, og man ser noget helt andet. Det er vildt, synes vi i hvert fald. Lloyd, som har lavet de malerier, der er hernede, det er en, jeg har lært at kende i Vietnam, i Hanoi, der var derude for en del år siden. Han er en rigtig god ven af os. Lloyd startede sin uddannelse på Vietnam Fine Arts Academy som 15-årig. Han reflekterer over menneskenes indbyrdes forhold, men han er også optaget af computerteknik. Det jeg rigtig godt kan lide ved Lloyds billeder, jamen, det er, at han får god dybde i hans malerier. Hans stærke side, jamen, det er at male arkitektur, såsom broer og store bygninger i selve Hanoi i Vietnam. Funkart er et mor-søn foretagende. Efter en længere rejse til Vietnam, så havde jeg et par malerier med hjem til Michael. Og så tog Michael og mig til Thailand på en rejse i 3 måneder. Jamen her blev vi enige om, at nu havde vi grundlaget for at starte Funkart. Vi er også danske kunstnere i stallen, men det er en helt anden historie. Der kan I gå ind på vores hjemmeside og trykke ind på de danske kunstnere. Og så kan I se, hvad de laver der. Med tiden vil man kunne møde flere kunstnere fra Østen hos Funkart. Ja, glæd jer.